Så er det øvelse 5, nej-øvelsen. Så du hiver hende lige op igen. Så hvis du bakker lidt, ja, og sådan klikker, ja, sit, så tager du en håndfuld godbidder og siger nej. Og du har en godbid i den anden hånd, for det er den, hun skal have. Ja, lige præcis. Og så siger du nej kun én gang. Ja, og så skal hun have øjenkontakt, og så når du har fået din øjenkontakt, så får hun den inden for dig. Og du, ja, giver du hende godbid. Og du kan bare lade hånden blive. Og den her øvelse, når I træner den bare 2-3 gange, sjovere er det ikke for hunden. Sådan der. Rigtig flot. Og for ligesom at gøre den sværere og sværere, kan man jo tage en åben hånd. Og man venter længere og længere tid på at give belønningen, så der får tålmodigheden ind i hunden. Ja. Nå. Øvelse 6. Så stille. Ja, det er, hvad nu det hedder, bliv-øvelsen. Hvad er det, du gør? Bare læg snoren. Og så laver du ligesom med politihånden og siger bliv, og så går du lidt væk. Mens du stadig laver politihånden til hende. Ja, bare læg den, så kan du gå hen, altså ligesom du træder på den. Jeg tror ikke, hun løber væk, men for en sikkerhed, ikke? Så siger du bare. Ja, og så kigger du hende ikke i øjnene mere, før du kommer tilbage. Og hvis du er usikker på, om hun vil blive, så kan du lige stadigvæk lige vise politihånden. Ja. Det var rigtig flot. Sådan skal det se ud.